Ja, bare kom ind. Tak. Nå. Hej Anders. Hej. Tak fordi I måtte komme. Ja, selvfølgelig. Ja, du kan bare sætte dig ned her. Tak. Der er noget, der er noget luftvand og lidt, du bare kan tage af. Der er også noget papir, kan jeg se. Du, også, du kan bare spise løs. Skal jeg så bare bruge det, eller hvad, til at... Ja, du kan bare starte ud for det. Nu tænker jeg, at jeg overhørte Jakob, som var herinde lige før præsentationen. Han er rigtig dygtig, og han sagde rigtig mange gode ting, så det tænker jeg måske, der er nogle ting, jeg måske lige kan hoppe lidt henover, så vi kan holde det for lige præcis. Du kan være lidt mindre redegørende. Ja, det vi kunne prøve. Jeg kan også se det. Ja. Så jeg har en... altså faktisk... handler om Irakkrigen, ikke? Og min diskussion, det er, at jeg først lige går igennem kilderne, så laver jeg lige kort, hvad handler det egentlig om? Og så går vi ned i problemstillingen og handler det, og så en konklusion til sidst, og så en perspektivering. Men jeg skal nok løbe rigtig hurtigt igennem det, så vi kan nå det hele. Der er først 2 tegninger, og det er sådan meget, det indgår meget i debatten. Er det rigtigt? Er det forkert at lave den her Irakkrig? Så er der tekst 1, 2 og 3, som faktisk alle sammen på en eller anden måde har at gøre med det spørgsmål om casus belli, altså om USA havde USA, Danmark og England og alle de andre lande, der var med i koalitionen, om de havde en lovmæssig retfærdig grund til at gå i krig. En hjemmel, lige præcis. Ja, undskyld, det er ikke. Men det er det hedder. Ja, fuldstændig. Du må meget gerne hjælpe mig. Ja, det ja. Og man skal være rigtig opmærksom på, at tekst 2 er meget tendentiøs, og det er også det, du sagde. Jeg har en masse eksempler, dem tager vi. Hvem sagde det? Det var tendentiøs. Det sagde Jakob. Okay, ja. Det er bare fordi, du ligner ham lidt. Men han er også en flot mand, så det skal du ikke være ked af. Så siger tekst 2, der er så, men det har du også sagt, det er jo USA's regering, der udsender den til USA's folk, og især også omverdenen jo, fordi man måske kan læse lidt i den, at USA's regering på det her tidspunkt, og det er jo også det, der står i tekst 4 senere, måske allerede nu tænker over at gå i krig. Og så er det jo godt ligesom at have sin forberedelse på det rene. Tekst 3 og tekst 4 handler også meget om konsekvenserne af den her krig. Og tekst 4 er så afsendt ligesom af Søren Pind og Villy Søvndal, eller sådan man har deres citater med. Godt. Det handler om Irakkrigen. Irakkrigen begyndte 2003 mod Irak, Saddam Hussein, som var diktator der. Det var USA og UK, der ligesom ledte en stor gruppe af forskellige lande. Man kan måske godt lidt få indtryk, at det kun var Danmark, USA og UK, men der var rigtig mange lande der med. Og så slutter den... Du har 3 minutter. Det er løgn. Flere tunge. Okay, så skynder jeg mig. Okay. Tak. Ej, det var jo lidt. Krigen slutter så i 2007 for mange lande. De hopper sådan af lidt efter lidt, og Danmark går ud i 2007, og så slutter den egentlig i 2011, sådan officielt, hvis man kan sige det. Så det er en rimelig lang krig. Næsten 10 år. Min problemstilling er så, hvorfor gik USA, UK og DK i krig i Irak? Og problemstilling 1, det er, hvad var argumenterne og målene for og med interventionen? 2, i hvor høj grad havde angrebet casus belli? Og 3, hvad var konsekvenserne af krigen? Så det ligner jo også lidt Jakobs problemstillinger, som vi havde lige før. Og første problemstilling, det var altså, hvad var argumenterne, målene for og med interventionen? Og tekst 2 siger, og der, altså, det er jo selvfølgelig, det er jo en god kilde til at finde ud af, hvad er målene. Man kan måske sige, det kan godt være, at der er nogle mål, som de ikke offentliggør, men de argumenterer i hvert fald for, hvorfor de har tænkt sig at gå ind i Irak. Så derfor er tekst 2 en god kilde at have med der. Og tekst 2 siger, det handler om og de nævner alle de her ting. Sprede demokrati, fjerne tyranner, men især at sikre USA's sikkerhed. Og det rigtig vigtige her, det er, at man skal være præventiv. Det er en præventiv intervention. Inden at forbrydelsen er begået, skal man forudse det og forhindre det. Tekst 3 siger, og det er den her meget, meget tendentiøse artikel fra Information, og altså nu bruger jeg den bare, ikke? Men det skal man lige være opmærksom på. Det er at fjerne masseødelæggelsesvåben, lave et regimeskift og befri Irak i virkeligheden fra undertrykkelse og ophæve det til vestlige værdier og sådan nogle ting. Og tekst 3 udlægger det som, der er ligesom sket en udvikling. I starten handlede det om at fjerne masseødelæggelsesvåben, så handlede det om et regimeskift, så handlede det om en befrielse af Irak. Og til sidst har vi billederne her, som er 2 argumenter imod, og altså, det, ja, jeg går ikke længere ind i det nu. Anden problemstilling, det er, i hvor høj grad angrebet havde casus belli,
Og der siger tekst 1, det er jo så det her FN-charter her, og tekst 3, det er så den her artikel for information, tekst 4, som er den her den sidste, hvor Villy Søvndal siger, det var en ulovlig krig, og det siger tekst 1 og tekst 3 faktisk også, fordi at de ligesom holder sig til FN-charteret, det er den eneste lovlige måde, man kan gå i krig på, og når ikke det er godkendt af FN's Sikkerhedsråd, så er det en ulovlig krig. Mens tekst 2 jo, som Jakob også udredte for rigtig godt lige før, så den handler jo meget mere om, at USA mener, at de har en berettigelse til at lave en præventiv interaktion, fordi det handler om deres egen sikkerhed, og de har jo heller ikke godkendt den internationale straffedomstol i Haag. Tredje problemstilling det er, hvad konsekvenserne. Tekst 4 siger, altså det er jo så Søren Pind, siger, at arabisk forår var en positiv konsekvens, og der skal man så være opmærksom på, at det omtales positivt, selvom at måske man ville i dag måske ikke være så sikker på, at det var positivt, det arabiske forår. Så siger han, at demokrati er en konsekvens. Men så siger Villy Søvndal og ham der, Erslev, Lars Erslev Andersen, at det kan man ikke sige, at demokratiet er lykkedes i Irak. Så altså, der er jo også forskellige meninger om det. Men det er nok lidt svært at svare på den her problemstilling. Hvad er konsekvensen af krigen? Fordi det er jo et stort spørgsmål. Konklusionen på spørgsmålet, hvorfor gik de i krig, det må jo være, at der må jo være lykkedes på en eller anden måde at skabe nok legitimitet. Det må jo være lykkedes for den amerikanske regering at gøre legitim nok, fordi de har jo samlet en kæmpe koalition af lande til at gå i krig med dem. Så er der i kilde 3, der omtaler de, at den her frygt for masseødelæggelsesvåben, i hvert fald i Storbritannien, den var ikke så stor i virkeligheden, som de sagde i medierne offentligt. Så er der en artikel i Information, som jeg ikke lige kan huske kilden på her, men det var en, som vi blev tilsendt på Lektio, at det var heller ikke tilfældet i USA. De troede faktisk heller ikke, at det egentlig var så presserende, det her med de der masseødelæggelsesvåben. Hvad så? Er det en frygt for terrorisme? Det bliver der også omtalt nogle steder. Er det ønsker om at oprette demokrati? Det kan man jo også, det omtaler de jo også. Så er der en helt tredje ting, olie. Kan man tro, at det har noget at gøre med, at man gerne vil sikre, at der stadig kunne udbetales olie, og at der var sikkerhed om oliemarkedet i Mellemøsten? Det er der i hvert fald en artikel på The Guardian, der skriver. Jeg læser ikke den der op, men det er der. Så vil jeg gerne lige til sidst hurtigt perspektivere til andre doktriner, som okay. Ja, det vil jeg gerne. Ja, det var da sjovt. Jeg havde været vidne til Jakobs ekspedition lige før. Der var der også en center, der spurgte ind til det. Ja, så kan det jo blive snævsynet hurtigt jo. Men man kan måske sige, at USA starter med at have sådan en one-world-doktrin, hvor at det handler om bare at skulle forsvare sig på sin egen halvkugle. Så udvider de det så til den her domino-effekt her, hvor at det handler om at sørge for at inddæmme Rusland, inddæmningspolitik hedder det, ikke? Og så bliver det så udvidet nu til, at det handler om hele verden. Der skal der opstå demokratier, der skal udbredes demokratier, og der skal sørges for, at der ikke kan være nogen trusler mod Amerika. Ja. Så det er jo en udvidelse af Amerikas ønske om at påvirke verden. Okay. Ja, det er rigtig fint. Må jeg lige stille dig et enkelt spørgsmål? Ja, det må du. Nævner du det her med, at ligesom, nu skal jeg nok stoppe med at klikke den at det her Bush-doktrin, så at sige, ligesom er en udvidelse af ideen om at lave forandringer overalt i verden. Synes du, ud fra din egen vurdering, eller ud fra kildematerialet selvfølgelig, at denne Bush-doktrin er mere involverende, er mere verdenspoliti-agtigt, så at sige, end Truman-doktrinen? Jamen der synes jeg måske, altså og hvis der er noget, hvilke dele er det så? Jamen, det er nemlig, Truman-doktrinen adresserer jo, så vidt jeg husker, direkte kommunisme. Nævner kommunisme, det er truslen. Men her står der jo, åbne samfund, ja, vi vil udvide freden ved at støtte frie og åbne samfund på alle kontinenter. Ja. Altså det er jo sådan en bred og vild formulering, at man kan tolke alt ind under det. Al krig, hvis man accepterer det her, kan jo legaliseres på den måde, vil jeg næsten sige. Ja, og også det her med, at vi gør ingen forskel mellem turister og dem, som bevidst huser dem eller hjælper dem, som jo berettiger tab af civile. Altså de kan næsten lige meget, hvad de finder på at gøre, så er det ligesom berettiget med den her doktrin. Så på den måde vil jeg argumentere for, at det er en udvidelse af USA's ønske om at påvirke verden, for så i sidste ende at hjælpe dem til med deres egen sikkerhed. Meget fint.
Jeg tror, vi siger mange tak for nu. Selv tak. Jeg tror også, vi er fri. Ja, den filmer så stadig mig, men så taster min kode her. Det var meget fint.